Har vi kun sådan... Men jeg slutter altid samtidig, som jeg begynder. Startede du ikke det? Jo, det gjorde jeg, men det er jo prioritet, det, trods alt. Så jeg snyder lige en lille smule. Helt med. Nej. Problemet med, hvis det er meget udvinkelt, det er nødt til at bruge, så bliver det helt vinder skævt. Ja, det er nemlig det, og forbrænger det fuldstændig. Det er meget godt at få det fra en vis afstand, og så også synes lidt ind. Men hvis jeg var dig, så ville jeg gå over, så... Så vente lidt, så kan vi få vinden med. Okay. Men nu kan jeg have det, altså fra bund til top. Se mennesker, der står rundt på platformen. Nej, de er for små. Jeg kan godt se nogen op på platform 2. Okay, jeg skal prøve at... Platform 2. Ude i kanten derude. Åh ja. Kan jeg se, nu kan jeg stille og rulle nedad mod dem. Nu går jeg helt tæt på. Nu kan jeg nok zoome. Det er godt. Hold op, så. Små. Hey. Der er ikke nogen på platform 1, kan jeg se. Jo. Ja? Til venstre er der. Til venstre? Jo.